cuối cùng lại bị tâm thắn nên mình còn đi chậm. Nhưng mọi người ơi, bây giờ lần này mình lại Rectitian Kasper, jeg er i position. Rectitian Nikitoga nhá, chứ không phải Alt er godt, Niki. là mình đá Parken trộm med đâu. Vestfløjen, skyld nu afsted. Bây giờ mình nó xem Okay. nhá. Bây giờ là mình không nói gì đâu. Der er kode på. Hvad gør jeg? Tager iPad'en frem, som jeg gav dig, så hacker jeg koden. Access granted. Jeg er inde. Og så op på første sal. Okay. Okay, hvad skal jeg så, Kasper? Fortsæt lige frem, og så Til venstre med gangen ender. Modtaget. Niki, hvad laver du? Jeg scanner efter robotvagter. Niki, for helvede, der findes ikke vagtrobotter. Kom nu videre. Okay. Okay, 20 meter længere fremme, og så til venstre, og så burde du være der. Du er der faktisk snart. Der burde heller ikke være nogen vagter. Niki. Jeg hørte du lige, hvad jeg sagde, Niki? Shit. Hvad fanden er han af, mand? Ja, sorry, jeg skulle lige noget. Ja, modtaget. Tak. Stop. Lige stop. Der er et kamera rundt om hjørnet. Jeg skal lige deaktivere det. Så er der fri bag. Okay. Der er en vagt 20 meter fra dig, Nick. Hvorhenne? Han kommer lige foran dig. Gem dig til højre. Godt klar. Videre lige. Parken er inde i rummet til højre. Næste niveau, Nick. Jeg har fundet den. Access granted. Jeg har fundet det, Kasper. Okay, jeg er klar, Kasper. Hvad er koden? 8249. Jeg har pakken, Kasper. Sådan, Niki, mand. Hvordan ser det ud? Hvad er det for noget? Vi har ikke tid. Jeg skal skynde mig her. Okay, så kommer jeg afsted hurtigt. Okay, jeg har det. Jeg skynder mig tilbage. Den anden vej, Nick. Der kommer en vagt. Okay. Hvor skal jeg hen nu? Jeg tjekker lige. Pas lige på alarmen bag dig. Fuck! Kom nu væk, Niki! Julia, hvad fanden laver du? Niki, er du okay? Kom nu tilbage. Jeg kan ikke ramme dig. Kom nu! Kom! Nej! Okay, kør! I nat var der indbrud hos Statens Institut for Teknologi og Våben. Indbruddet fandt sted kl. 3:30, hvor ukendte gerningsmænd brød ind ved at hacke instituttets sikkerhedssystemer. Kasper, vågn op! Vi er i nyhederne, mand! Seriøst? Politiet efterforsker sagen og søger nu efter vidner, der kan genkende den mistænkte, som ses her på billedet. Personen beskrives som en meget smuk mand, ca. 185 cm høj. Politiet efterlyser også en meget grim varevogn, der holdt i instituttets kælder, hvor den anden gerningsmand holdt til. Min varevogn er sgu da ikke grim. Hold nu op. Vi er jo på tv. Det er sgu da sejt. Det lykkedes gerningsmændene at bryde ind i instituttets sikkerhedsboks og stjæle de nye Suro X-Shot prototyper, som ellers først kan købes i Fætter BR fra i morgen. Instituttet er rystet over indbruddet og har nu fyret den uduelige sikkerhedsvagt, som var på arbejde. Niki, hvad var det helt præcis, vi stjal i nat? Jamen, de nye Suro X-Shot, som de sagde i nyhederne. Altså vandgeværer. Ja! Har vi brugt 2 måneder for at lave et kup for at stjæle vandgeværer?
Det er ikke almindeligt vandgevær, det er X-Shot vandgevær. For eksempel de her to, de har fast fill, så man kan fylde dem op helt vildt hurtigt bare ved at åbne bunden. De skyder med det samme bare ved at man pumper, altså det er helt vildt nice. Jeg fatter ikke, at vi risikerer at komme i fængsel på grund af vandgevær. X-Shot vandgevær. Man kan købe dem i Fætter BR allerede i morgen. Ja, men kan du vente så længe? Jeg tager hjem. Ej, kom nu. Lad os lige tage en vandkamp. Nej, jeg skal fandme ikke være med til nogen vandkamp. Jeg er sur. Jeg skrider. Farvel. Hvis du ikke gider vandkamp, så ringer jeg til politiet og melder dig. Ej, stop. Det er ikke sjovt, det der. Jeg siger, det hele var din idé, og du lokkede mig med bolsjer. Okay, én kamp. Yes! Det er det, jeg skal lige reload. Kom nu! Hvor kæft, det er fedt det her! Ja, lad os købe nogle flere Fætter BR i morgen. Hold kæft, hvor var det fedt, mand. Jamen, jeg sagde det jo, mand. Ja, for satan. Tak for kampen. Jamen, lige måde. Vi ses. Kom godt hjem. Stop! Det er politiet! Kasper Aarby, du er anholdt for tyveri hos Statens Institut for Teknologi og Våben. Au! Au for helvede! Han gjorde det hele. Jeg var ikke med til det. Du kommer lang tid i fængsel, kammerat. Det var heldigvis det værd, mand. Det er virkelig nice vandgevær. Jeg fortryder intet! Tạm biệt mọi người nhé.